Hej alle sammen, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Nu skal vi lave en gymnastikvideo igen. Som I nok har set, så jeg lagde en tidligere i dag. Jeg lagde en ud tidligere i dag, og den blev virkelig god, synes jeg. Det var sammen med Lærke, mig på Instagram. Vi skal lige bare i gang med den her video nu. Så lad os gå i gang. Nu skal jeg lige forklare, hvad den går ud på. Det går ud på, at jeg viser alle de tricks, som jeg kan. Og så kan jeg lige vise jer alle dem, som jeg er i gang med at øve på. Så følg med. Vi er sådan lige kommet udenfor, som I kan se, og trampolinen er her. Så nu vil jeg lave de tricks, som jeg kan. Og bagefter så kommer de tricks, som jeg har øvet. Fordi I så med. Håber virkelig, at I kunne lide den her video. Husk at like, subscribe og tryk på klokken, så I kan skrive hver gang, jeg lægger en ud. Vi ses. Hej.